일단 하고부터 저리 보고 얘기합니다. 시스템이 가면 할 거나 squash, gurk, melon, planner finger, this finger, mix it up. Hmm. Long piece of planner, can I say? Nu bliver det jo bedre værre, så nu begynder det nok snart at vokse lidt. Det håber jeg. Sådan kan vi chilierne herovre. De kan godt lide varme. Den her, det er en vandmelon. Den er i hvert fald vokset. Det er godt. Tomaterne er vokset. Nogen har vi nu, tror jeg ikke. Og dog, jo. Tada. Super. Det her kommer der også nogle gange, kan jeg se. Det er nok så ved at se. Jeg skal prøve at se, om jeg kan finde det. Lige der. Ja, super, super. Og det er det også. Yes, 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 yes. Nå. Ja, det var da godt. Snærler her. De kan godt lide at gro i det her jord, eller det her træflis. Lidt koriander. Jeg er lige ved at få lavet min strimmemaskine. Så skal jeg strimme langt der på krudten her. Et af træerne, der havde bare bestaget noget på. For eksempel det her, det har ingenting. Muligvis lidt lige der. Der kommer der ned og ned. Jeg vil sige, den her, den har tre gange så meget som alt det her sidste år. Det bliver da spændende nok. Det har også... Det får også... Det var den her, hvor der fik den sidste år. Den har så ikke så mange i år. Men der er der lidt. Den er der mange. Wow. Det her er vist nok en hand, så vi kan huske. Ja, det er en handplante.
Og den er da fuldstændig død. Det er nok heller ikke lige det rigtige tidspunkt, jeg plantede den på. Men nu lader den stå. Man ved aldrig. Man ved aldrig. Kompost. Og det her pistacetræ, det er plantet i år. Men det ser ud som det klarer sig meget godt. Prøv at se, hvordan det gik med blommerne. Der var mange blomster på. Det er sådan noget alfalfa. Det kan hønsene godt lide. Her har vi jo blommegrenen. Blommer. Og flere blommer. Lidt flere blommer. Ikke så mange, jo, som jeg havde forventet, men sidste år var der kun en eller to blommer på, så det er lidt bedre i år. Så, men jeg tror muligvis, at regnen har, at de simpelthen får for meget vand, tror jeg. Men ellers bliver de bare ikke ordentligt bestøvet, da blomsterne var der. Ja, det var det. Og der er ikke nogen fine på. Mærkeligt nok egentlig, fordi min eget hjemmelavede lille bitte fine træ, der er fine på. Men ja, det bliver spændende, hvornår de her